Velkommen til Stenrand 1. Er I til landlige omgivelser, men stadig med mulighed for bylivet inden for kort afstand? Flotte cykle- eller løbeture, skønne omgivelser og et rigt dyreliv, men også til kvalitet og gode rammer for familien. Så er denne murmestervilla lige noget for jer. Villaen er utrolig velholdt og indflytningsklar, beliggende i smuk og rolig natur. I baghaven er der et dejligt naturområde, blandt andet med Bjergsted Bakker, der er et populært udflugtsmål med mange stier til både trave- og cykelture. Området kendetegnes desuden ved tidligere grusgrave, som nu er flotte søer med ny beplantning. Fra huset er kort afstand til både Svebølle og Jyderup med skole, skovbørnehave og motortrafikvej mod København. Så ønsker I fredelige omgivelser, en villa i god kvalitet og en skøn have, har denne murmestervilla utrolig meget at byde på. Ring for en fremvisning allerede i dag på 46 33 20 20.